Savnet om Klintekongens skat. Velkommen her til Møns Klint. Hov, der er 2 fossiler her. I dag skal vi snakke lidt om nogle mus, de gamle portvagter her i skoven. Skal vi prøve at se, om vi kan finde det træ, hvor de boede i? Vinbjergsnegle er meget kendte her på Møn. Jeg er her på Geocenter Møns Klint, hvor du kan opleve rigtig mange fede ting. Satans!